Ja, vi skal snakke lidt om retvinklede trekanter, vilkårlige trekanter og formler, som hører til dem. Vi starter her fra toppen af. T lig med en halv gange h gange g, det vil sige t lig med en halv gange højde gange grundlinje er en formel, der kan bruges til at udregne arealet på vilkårlige trekanter. Hvis man kender eksempelvis grundlinjen AC og højden fra den op til vinkel B, så kan man bruge den her formel til at udregne arealet af den vilkårlige trekant. Den næste formel vi har hernede, t lig med en halv gange a gange b gange sin c, hører også til vilkårlige trekanter og kan bruges til at udregne arealet af en vilkårlig trekant, hvis man i det her tilfælde kender siden A og siden B og vinklen C. Den næste her, det er Pythagoras, det er de retvinklede trekanter. A i anden plus B i anden lig med C i anden kan bruges til at udregne længden på hypotenusen, når man kender de to kateter. Her har vi de tre her, de forholder sig alle sammen til den retvinklede trekant. Og den første, cosinus A lig med B divideret med C, forholder sig til, eller beskriver sammenhængen mellem vinkel, i det her tilfælde vinkel A, og vinklens hosliggende katete og hypotenusen. Den næste, sinus A lig med A divideret med C, beskriver sammenhængen mellem en vinkel, vinklens modstående katete og hypotenusen. Den sidste hernede, tangens A lig med A divideret med B, den beskriver sammenhængen mellem en vinkel, vinkel A, og de to kateter. Kommer vi over til C i anden lig med A i anden plus B i anden minus 2AB gange med cosinus C. Den hører til de vilkårlige trekanter og kan bruges til at finde længden af siden C, hvor man kender vinklen C, og længden på siderne A og B. Den næste formel, cosinus C lig med A i anden plus B i anden minus C i anden divideret med 2AB, hører til de vilkårlige trekanter og kan bruges til i det her tilfælde at regne vinklen C ud, når man kender længden på alle tre sider. Og den sidste hernede, A divideret med sinus A lig med B divideret med sinus B lig med C divideret med sinus C, hører til de vilkårlige trekanter og kan bruges til at udregne længden af en side, hvis man kender to vinkler og en længde.